combat klasse. Se, her har jeg min combat constructor. Der er to forskellige funktioner, en combat choice og en jeg har valgt at kalde for combat 1. Jeg skal gå lidt nærmere ind i det. Først og fremmest combat choice. Der har vi valgmulighederne. Vil vi angribe, eller vil vi skyde en pil? CN mit choice her, og der er to forskellige cases. Min combat 1 hernede, funktionen siger så, at så længe at monsterets health er over 0, og så længe karakterens health er over 0, så må man jo gå ud fra, så er spillet stadig gældende. Så kalder vi M-attack funktionen. Det er den her oppe i vores combat choice. Altså så angriber monsteret. Og derefter har vi så muligheden, så bliver den her funktion her opkaldet. Så er det vores tur til at angribe, så går den ind og tjekker. Der er stadig ikke nogen, der er 0 eller derunder, så angriber monsteret, og så er det vores tur til at angribe igen. Så snart der er en af dem her, der rammer 0, eller under 0, så går den ind og siger, hvis det er monsters health, så congratulations, you've killed the first monster, så længe at karakterens health, you have died, game over. Combat 2 er meget samme princip. Jeg har implementeret de andre muligheder her også. Jeg har mulighed for at angribe med grenade launcher, med potions her også, hvor jeg så har mulighed for at angive nogle forskellige choices til de her potions. Til sidst har jeg en high score. Der er det vigtigt at huske at inkludere min F-stream. Så har jeg min outfile stream, jeg kalder score, og min infile stream, jeg kalder read score. Min constructor har high score, og min deconstructor til high score, som jeg har lavet virtuelt. Lad os gå ind i CPP'en her og kigge på det. Det min constructor gør, er simpelthen bare, at den åbner, gør klar til at skrive i en fil, jeg kalder high score, det bliver en XML-fil. Min deconstructor går så ind og skriver en score ind i filen, hvorefter at den lukker filen ned. Til sidst har jeg lavet min read high score, som jeg havde problemer med at få til at virke. Det er min infile stream her, jeg benytter til det. Jeg har en readscore.open, så det er den her fil vi skal åbne. Så siger jeg, at der er min high score, hvorefter jeg siger, så længe readscore er good, så skal den sige out. Og så lukker jeg min readscore ned til sidst. Jeg skal lige gå tilbage i main og se her. Der har jeg min, først og fremmest så har jeg mine to monstre her. Heroppe der har jeg min statiske variabel, som tæller. Man kan se her, jeg har lavet forsøg, hvis vi nu laver nogle flere karakterer her. Nu har de så de samme navn. Det skulle ikke være det store problem. Jeg skal lige prøve at trykke den af en gang. Gå lige op og clear log. Sådan kan man se her. Så tæller den hver gang jeg laver en et nyt objekt af den klasse, så increaser den med 1, og så siger out af den, så den virker fuldstændig efter hensigten. Ja, så har jeg min high score klasse, som jeg kalder her. Kalder jeg MyScore, og så har jeg en constructor, der går ind og åbner filen, og hernede prøver jeg så at kalde funktionen read high score,
og af en eller anden grund, så virker det ikke rigtigt, men det virker i hvert fald fint med at skrive i den. Vi kan lige prøve at gå ind og se her. Min combat build. Det er herinde. Her har jeg min highscore-fil liggende, og jeg har bedt den om bare at skrive 10 ind. Vi må nok hellere lige køre spillet igen en gang, så ja. Sådan, nu har den smidt 10 ind i et dokument. Igen, det er måske ikke lige... Ja, jeg havde lidt problem med at konstruere en meningsfyldt highscore som så. Her går ud fra, at det igen er princippet, der tæller. Og jeg har i hvert fald ikke noget problem med at skrive til den her fil. Nu har jeg så bare valgt at skrive 10 ind i den, og det virker fuldstændig efter hensigten. Og intet problem med min constructor og deconstructor igen heroppe. Jeg tror egentlig, at det var det hele. Det håber jeg også, du synes. Jeg har været forbi function overloading. Jeg har lavet nogle virtuelle funktioner. Jeg har en statisk variabel også. Jeg har lavet en highscore. Og ja, ikke helt 10 klasser. Jeg rammer 8 klasser, og det håber jeg, at det er helt i orden.